det var altså hele stænden i mit liv, og det var helt fantastisk. Sofabordet hjemme i stuen vidner om en atlet i særklasse. Bag alle rosetterne gemmer sig Luther Sejre. Men den fra VM i 1986, sammen med hesten Martok, har en helt speciel placering i hendes hjerte. Jeg vidste, det var sidste chance for at vinde et verdensmesterskab med den hest. Det skulle også lykkes nu, fordi hvornår får jeg en hest til, hvis jeg nogensinde får sådan en hest, som Martok var? Og jeg vidste også, at der var verdensmesterskab 4 år senere, og der kunne jeg ikke nå det, der var hesten for gammel. Så det var her nu, og jeg følte altså, at det var dejligt. Alt i alt synes jeg, det ser virkelig godt ud. Jeg kan huske, at jeg læste bogen om verdensmesteren Henri Chamartin fra Schweiz, og synes, det var helt fantastisk, da jeg var yngre, at være verdensmester. Det måtte være noget af det ypperste, man kunne blive. Og det har jeg altså ligesom indtalt i mig selv hele tiden. Og ja, det kan godt være, at jeg ikke var så nem at være i nærheden af de sidste dage op til, fordi at jeg tænkte kun på det verdensmesterskab. Og det ser så lejende let ud, når Marco gerne Grete, de udfører dressuren. Den kendte mig igennem alle de år, så jeg vidste, at jeg kunne trykke til den, og jeg kunne presse den, og den ville ikke fejle. Og det kom jeg også til den dag. Ja, god aften. Jeg har netop fået endnu et telegram, og det fortæller om en stor dansk idrætspræstation. Den tidligere europamester Anne-Grete Jensen har i Toronto i Canada sikret sig verdensmesterskab i dressur på hesten Martok. Jeg tænkte, nå. Der tror jeg, det lykkedes. Jeg vidste jo ikke 100%, før jeg havde fået pointene. Det er jo ikke som nu, man følger pointene med det samme. Men jeg havde en vis tilfredsstillelse i min krop. Og jeg synes, den hesten er yde, hvad den skulle. Og jeg tænkte, det må blive nu. Ja, man behøver ikke at være sur forstand for at nyde det her. Jamen, da jeg fik medaljen om halsen, der var en indre ro i mig. Altså en tilfredsstillelse med, at jeg yde det, som jeg har knoklet for og arbejdet for. Faktisk i alle de år, jeg har reddet. Martok fylder stadig meget hjemme på gården i Nordsjælland. Kærligheden til hesten, der engang var verdens bedste, dør aldrig. Det var en hest selvfølgelig, men det var også en ven og en partner, jeg dyrkede sport sammen med. Jeg besluttede mig for at stoppe i 1987, men den medalje gav jo, at han kunne nyde sit otium og have fred med sine konkurrencer. Jeg var heldig at få på grund af medaljen mange sponsorer, og jeg fik også hjælp fra Team Danmark, og fik hjælp mange steder fra, så jeg kunne blive ved med at dyrke min sport og prøve at investere i nye heste og prøve igen at finde en hest, som måske kunne leve op til hans resultater.